Denne video vil jeg vise, hvordan man laver en salgsfaktura. I Business Central er der flere tilgange til at komme ind til en salgsfaktura. Vi kan på vores forside lave et salgsfaktura her. Vi kan gå under salg, vælge salgsfaktura. Vi kan bruge vores søgefunktion. Eller, som jeg vil vise i det her tilfælde, gå via vores kunder. Og her kan vi vælge en kunde. Gå under nyt bilag. Og vælge en salgsfaktura. Har vi mange kunder, kan det også være en fordel at bruge vores søgefunktion heroppe. Klikke hernede sted, og lige med piltasterne hoppe over på møbler, og vælge et af de fire bilag, vi gerne vil bruge. I det her tilfælde vil vi gerne bruge en salgsfaktura. Nu er alle vores informationer fra kunden kommet med herover på salgsfakturen. Vi kan sige vis mindre. Vi kan vælge, om vi vil sætte en vare på, finanskonto, bemærkning. Vi vælger en vare. Vi siger to styk. Og som I kan se herunder, så kommer beløbet og momsbeløbet, så bliver det angivet her. Længere nede under fakturadetaljer, det kan være, at I skal trykke vis mere, vis mindre. Skal der lige angives en betalingsformskode, hvis det ikke er sat på kunden i forvejen. Vi vælger bank. Vi har også mulighed under forsendelse og fakturering at vælge en alternativ leveringsadresse, som vi kan gå ind og definere. Vi har lidt informationer på kunden. Det kunne fx være en note. Husk 5% rabat. Den lægger vi på her. Vi kører op og giver en linjerabat på 5%. Og nu er vi klar til at bogføre. Skal fakturen bogføres? Ja tak. Og vil man åbne den bogførte faktura, så lægger den her. Og man kan altid gå tilbage, stå på kunden, se de bogførte salgsfakturer, eller søge og finde de bogførte salgsfakturer. Sådan opretter du en salgsfaktura i Business Central.